velkommen til den her video. Vi hedder Frederik og Julius. Og i dag vil vi lave en sprintet challenge, hvor vi skal løbe fra den ene ende herfra og ned til den anden ende hernede. Og den, der taber, som er Julius, som Julius er, nej, skal have en ske af det her hot pepper med habanero, og der står hot, very hot, og der er 4 chilier på. Eller sådan her nede foran very hot, som vi kan se. Så det bliver stærkt. Ja. Og jeg tror, vi vil komme i gang med at tage Frederik lidt i som altså dig, en challenge. Okay. Og hvis det var i skulde, så kunne jeg se vores anden video, hvor det var overlækker challenge. Som I kan se. Og ham her Frederik, der tabte. Og det var ikke sjovt, Julius. God dag. Nå. Nå, lad os komme. Er vi klar? Okay, vi sprinter. Skal vi se, vi sprinter hernede fra og hernede til. Så I kan se, at vi kommer i lykke imod jer. Ja. Chili igen. Så den her gang vil jeg selv hælde op. Som altid er det mig, som der vinder det her. Og det er ikke sjovt. Kom Frederik, så kom jeg. Og det er fandme bare ikke sjovt for Frederik. Så skal Frederik æde noget af det der lort. Så Frederik. Og det er sådan, sådan havet. 3, 2, 1, go! Føj. Det er ikke lige så slemt som sidste gang. Fordi... Han er glad for det her. Men det er fandme ikke sjovt heller, når du skal det ud igen, Frederik. Lille dreng. Men vi siger tak, fordi I så med. Og I må meget gerne give... Husk at like. Ja, husk at like videoen. Smid et motherfucking like, mand. Ja, og abonner. Abonner endelig også. Ja, vi ses.